lidt tid til de sidste hvidvin og rosévin til at nyde på terrassen her under de sidste soltårer. Så en af de vin, jeg godt selv kan lide at drikke hjemme på terrassen, det er Bardolino Rosé nede fra vingården Gorgo. De herlige Gorgo-vine her for eksempel koster 85 kroner stykket. Når du køber 12 flasker, så sparer du faktisk 20%, så er prisen per styk 68 kroner kun. Bardolino Rosé, Pinot Grigio eller Custosa hvidvin. Skål!